er radioen med en trafikmelding. Der er i øjeblikket lange køer i sydgående retning på Ringvej. Flyt din hverdag ud af storbyen og få et sundt og trygt liv med mere overskud og mindre stress. Til en ø med korte afstande og en helt fantastisk natur. Fra os er der kun 45 minutter til Københavns Rådhusplads med fly og 2,5 timer med bil, tog og færge. Mere Bornholm. En verden til forskel.